God dag og rigtig hjertelig velkommen til Kasukawa her. Og håber jeres dag, den er lige så fantastisk som min. Eller det er jo faktisk ved at være aften, så jeg har lige været inde og få en omgang aftensmad. Vi er selvfølgelig tilbage igen på Mercuria Farm, hvis vi skulle være i tvivl om det. Og i dag, der skal vi i gang med at få se her vores oath. Og det står bare mega flot, det er klar til at blive høstet. Så vi skal lige have fundet vores majtasker, vores hvad var jeg lige for at mærke, det var, vi havde den her gang her. Det var en rustelmastel og en... Lad være med at stå over oven på de sten her. Det kan vi ikke finde ud af. Så begynder vi at stå og hoppe. Og vores Powerstream 500 her. Jeg tænker, at det er over. Oh. Den var med. Sådan. Så skal vi tænde for engine. Og mens vi lige kører derover, så kan vi lige godt begynde at køre og folde en lille smule ud. Hvis vi skal foldes ud. Vi skal ikke foldes ud, åbenbart. Okay. Ikke foldes ud. Vi skal ikke foldes ud. Fint. Super duper. Så er der jo bare mega meget styr på det. Den der gang, ja. Nu sidste gang, der fik vi jo lidt drøm med, når vi kom ned den anden ende. Men jeg tror, det bliver lidt det samme den her gang her. Vi skal have den der lidt nedad. Jeg tror måske faktisk også, at vi kunne godt køre den der lidt ned, og sådan der, så passer det måske lidt bedre. Sådan, så er vi klar. Man skulle gerne give noget mere oath, end at vi fik hvede i vores sidste høst, fordi det var ikke specielt godt. Det var faktisk helt i nærheden af noget værre fisk end noget. En af de ting, der er kommet med i forhold til den update, der har været til Farming Simulator 2019, den der hedder version 1.3, og det er det, vi kører i lige i øjeblikket. Hvis I har Steam, så kommer den jo helt automatisk. Hvis I spiller på alle mulige andre ting, så tror jeg altså også nok, at det kommer af sig selv. Jeg tænker, hvis man spiller på konsol og sådan nogle ting, så tror jeg altså også, at det kommer af sig selv, uden at vide det helt præcist. Jeg tror, det bliver godt, når vi kommer på den anden side, når vi får... For noget af det næste, vi skal, det er selvfølgelig, vi skal have fjernet alt det her hækværk her. Fordi det gør, at det er en lille smule tricky at forvente af majtasken, så hernede i enden her. Sådan der. Og når vi så er færdige med det her, så skal vi selvfølgelig også have... så skal vi have bælet alt det her strå. Sådan så, at det er top dollar klar til at blive lavet til baller, og så skal vi have det transporteret ned. Og nu får vi jo en forfærdelig masse oath ud af det her, eller forfærdelig, vi får i hvert fald noget oath ud af det. Allerede nu her kan jeg næsten gætte mig til, at vi får noget mere ud af vores høsten, vi gjorde os. Hvad er det der barlig, fordi det fik vi godt nok ikke noget, det var ikke nogen specielt heldig høst, for at være helt ærlig, men det var også nogle elendige marker. Det var, hvad skal man kalde det, det var absolut det mindste, man kunne få ud af det her lille stykke land, som vi kører på lige i øjeblikket. Det var nærmest ikke eksisterende, det vi fik ud af det. Var det cirka 4.000 liter, 4.500 liter eller sådan noget af den stil? Det var i hvert fald ikke ret meget. Det var sådan lige nok til, at man lige tænkte, okay, er der overhovedet nok til, at vi kan give noget mad til vores høns? Jeg tror, vi får noget mere den her gang her. But anyways, opdatering 1.3. Der er op til flere forskellige ting i det, men en af de ting, der er kommet med, det er, at nu har jeg faktisk været nødt til, nu behøver jeg ikke at have mit vehicle, hot med længere. Fordi nu er det helt automatisk med. Der står nede i bunden, man kan se, der er kommet sådan en lille logo, hvor at der står, at det er øvrigt, vi kører høster, eller der er inde i majtaskerne nu her, og der står faktisk også, at det er øvrigt, og indtil videre, der er vi høstet 1.374 liter, og det er cirka 30% af, hvad der kan være i den her lille majtasker her. Så det er en af de ting, der er kommet med, så virkelig hot, det er simpelthen kommet med i version 1.3. Hvad der sådan ellers er med, det er sådan noget bits, sådan nogle lidt små ting, der er kommet med i forhold til selve, 1.3.
Det er en hel masse bugfix og sådan nogle ting, så noget af det, det håber jeg en lille bitte smule, det er sådan noget med, at nu hopper og danser og flyver man ikke rundt længere, nu kan man sådan set rent faktisk bevæge sig sådan nogenlunde fornuftigt rundt på kortet, uden at der sker alt muligt mærkeligt en gang imellem, fordi der sker godt nok nogle sjove ting en gang imellem. Og både, jeg har set nogle af dem på kameraet, og nogle gange så har det været off-camera, hvor jeg sådan har oplevet ting, så hvor jeg bare tænkte, okay, det var eddermame godt nok mærkværdigt, det der. Men jeg tænker måske også, at vi arbejder jo nogle gange med nogle ting, som der fungerer sådan forholdsvis simpelt ude i den virkelige verden, altså sådan rent fysikmæssigt. Hvorimod, at når vi prøver det ind i et computerspil, så begynder det lige pludselig at blive en lille smule spændende, fordi at så er der nogle andre mekanismer, som også kan sælge sig ind i, og det kan godt være en lille smule svært at efterligne den rigtige verden i et computerspil. Selvom at de forsøger at gøre det så godt som overhovedet muligt, og frem til at der er en af de bedre spillere, bedre rå spil til, som ligesom må arbejde med det. Men jeg skal nu med det. Men det her, det ser jo sådan set meget fornuftigt ud. Det her, det kan vi godt leve med. Jeg tror næsten, at vi har knapper op. Men Øfa er ikke den afgrøde, der giver mest i forhold til de her kornsorter. Det er stadigvæk farligt. Jeg tror, jeg fik kørt en lille smule bedre lige ud den her gang her, end jeg gjorde sidste gang. Fordi det var godt nok ikke specielt heldigt. Der er vi også alt for meget inde i førerkabinen, som gjorde, at det var noget værre bøde. Vi tror, at køre lidt mere lige den her gang her også. Sådan der. Det, og så har vi også fået gjort det lidt smartere. Men det, der kommer til at ske, er nede ved det her markstykke her. Det er jo, at vi skal have... vi skal selvfølgelig have høstet det her øde her. Men inden vi sådan går helt vildt bananas og mok med at få flottet noget nyt noget i jorden, så skal vi lige have kigget på det hækværk, der står nede i den anden ende. Fordi det skal fjernes. Det skal væk. Og så skal vi have fat i vores kultiplov, og når vi har fået fat i vores kultiplov, så skal vi selvfølgelig have fået den her mark her sammen med det der stykke mark dernede. Sådan så, at det, vores udvidelse af farveområdet bliver endnu mere, end hvad det er i forvejen. Og det var ikke meget, men vi skal lige have den der lille chat derovre med os, det vil vi også have. Så der er ikke noget, der skal føles så snydt. Så stod den bare der, så tænkte, nej, nu blev alle mine venner væk. Og så kom, hej, så har I de der gange, og så kan de holde en fest ind i majtasker, men lige med, så kan de holde en fest over i Silo. Eller jeg ved ikke, om de holder fest, men det kan de i hvert fald komme til. Men det, jeg forestiller mig, det er jo selvfølgelig, at vi fjerner det her lille stykke, ikke, der er hernede, den her ende her. Og når vi så får fjernet det, så er... Så kan vi komme med vores kultiplov. Vi skal selvfølgelig lige have fjernet stupene og alle sådan andre ting. Så. Og så kan vi rent faktisk lige forlænge marken ned i den næste mark. Og så bliver det her område her, så bliver det meget større, så bliver det meget rarere. Eller meget rarere. Det var måske så meget sagt. Men det bliver i hvert fald en større mark. Og så skal vi finde ud af, hvad er det, så hvis... du skal lige blive ned. Og så skal vi finde ud af, hvad det er for et stykke land, vi sådan ligesom skal have kuraret, eller vi skal have investeret os i næste høg. Det er jo ikke fordi, at det her, det gav synderligt ret meget mere, fordi der er kun 3.000 liter i den her. Sidste gang fik vi der trods alt næsten 4 eller sådan noget. Det kan godt være, det bare mig, der husker forkert. Det kan I selv lige gå tilbage igen. Det er afsnit nummer 2 eller 1 eller sådan noget i den anden stil. Og nu er vi jo kommet til afsnit nummer 9. Nu er det næsten lige 9 eller 10, og jeg vil sige, det går faktisk stadigvæk rimelig okay. Jeg er sådan positiv indstillet stadigvæk over for det her kort her. Det, hvor jeg til sidst, eller undervejs med hensyn til Riverview for eksempel, godt kunne være sådan en lille bitte smule. Ej, jeg gider simpelthen ikke at bruge flere kræfter på det her, fordi at det var, altså det er et super fint kort. Men hold det op, men hvor var det? Jeg vil sige, at det er nok noget af det mest hardcore, jeg nogensinde har spillet i Farming Simulator. Mest alt fordi, at økonomien var så mega trængt. Her i det her spil her, eller på det her kort her, der tror jeg godt, at det kan lade sig gøre. Nu passer vi en lille smule på nogle af vores afgrøder og sådan nogle ting. Så. Men vi har næsten alle de maskiner, vi skal bruge. Vi mangler lige noget græsklipningsgrej, og vi mangler en tætter. Men det burde være til at slippe om ved, og hvis det går helt vildt,
galt, så må vi sælge noget. Så der, det var mark nummer 1. Så skal vi ned til mark nummer 2. Den er lige hernede. Eller, de hedder noget andet. Mark nummer 11 og mark nummer 10. Ja, det var mark nummer 10, så skal vi ned og fat på mark nummer 11. Den er lige hernede. Og hvad skete der nu? Hvorfor gør vi at sprøjte strå ud midt ude på gårdspladsen? Der skal der være hernede og noget at gøre. Så skal vi have jagt dig nedad igen, og så trykker vi på B. Sådan, så er du klar. Den her marker burde ikke være så besværlig at køre og høste på. Trods alt, godt at der. I gang med at høste en gang ud. Og derude her, det skal vi selvfølgelig bruge til hester. Det skal vi også med det strå. Og vi burde have noget græs inde i vores, eller noget hø inde i vores silo-lade system. Og jeg tænker faktisk, at noget af det næste, vi allerede nu kan begynde at overveje, det er rent faktisk at få investeret os i en hest eller to. Sådan så de kan begynde at blive trænet. Fordi der er ikke nogen tvivl om, at hesten er dem, som at vi kan tjene absolut mest på. Men jeg tænker, at den her marker, der, det er timelapse, vi lige. Ja, fordi det burde ikke tage så lang tid, så det kan godt blive timelapse. Det gør vi lige. Vi kun en meget tynd lille strive tilbage. Men det er også ved at blive mørkt. Det ser ikke ud som om, at vi får tanken her helt fyldt op. Men det er tæt på 4.000 liter indtil videre, plus de andre tre derovre, så det er cirka 7.000 liter. Det ser vi lige om lidt, hvor meget vi rent faktisk fyrer det her. Men altså, jeg tænker, det er okay. Så har vi jo stadigvæk en del uf, det er ikke alle mulige andre sjove steder. Det ser ud som om, han kører chat-tisser lige op, ikke? Den her. Eller hun. Jeg ved ikke. Plejer man at... Ej, se noget rod. Prøv at se. Det er derfor, man skal huske at stoppe. Og det er derfor, jeg stopper og bakker en gang imellem, når jeg kører og høster. Fordi så får man ikke de der hydelige strive der. Ej, det bliver noget værre halm at få det lavet til en bale. Lige med. Hold anyways. Så fik vi høstet det her 4.224 liter. 93% liters helt fyldt op tank. Det er jo sådan set rimelig okay. Det skal vi bare lige have her. Så kan vi jo sådan set pakke den her væk igen. Så har den gjort dagens arbejde. Det var ikke fordi, at det tog sindssygt lang tid. Så er der. Så kom det i os. Sådan. Ups. Hvordan så fik vi høstet det her? Så fik vi høstet også en gang uff, eller hvis I gerne vil have det, så det er havre. Altså det vi laver havregryn, og hvis I er i tvivl om, hvorfor så hedder det jo Uta. Uta havregryn, det er sådan noget morgenmadsprodukt, man kan spise. Så har vi, og så har vi hvede, det er sjovt nok, det vi laver til wheat. Det er det, der bliver lavet til hvedemel, og så barley, det tror jeg nok, at vi kan oversætte til ro. Så det er det, vi bruger til at lave rugbrød af. Det var forkert knap. Det var den der, vi skulle trykke på, og så skal vi trykke på den her over.
Vi lige have noget lys, så vi kan se, hvor bygningen er henne. Sådan der. Så kører vi dig herinde, så vi ikke står udenfor i regnvejret. Ikke at det er fordi, at det har regnet endnu overhovedet. Her på kortet, det har det faktisk ikke. Hvordan? Og det er vist også en, det tror jeg faktisk ikke, man kunne før. Tænde og slukke lyset, hvis man har slukket for motoren. Men jeg tænker, det, altså mest af alt, så tænker jeg måske faktisk lidt på, at det er en knap, man drejer på. Godt, der var 7.670 liter uff herinde. Der var sådan set rimelig okay, det kan vi godt leve med. Det kan vi sjovt nok godt leve med. Det skal vi have... Det var svært, at du lige skulle have noget lys på, så du kunne se noget. Eller jeg skulle lige så sige, at husrum, der ikke er ordentligt åbent. Jamen, det var der altså. Nu kører vi det godt nok lige herind i. Sådan der. Og så tænker jeg faktisk, at vi lige... siger sådan der, så har vi i vores silo ladesystem, så har vi nu 21.482 liter, og vi har stadigvæk en lille sæt hvide, vi har stadigvæk lidt canola, der kommer noget mere canola, vi har ikke så mange majs, vi har stadigvæk lidt sugar beets tilbage. Og vi har noget, og vi har nogle, vi har nogle, hvad hedder det, nogle wood chips. Jeg tror faktisk også, at der er chef herinde i, så det kunne jo godt være, at vi skulle overveje at få samlet det chef sammen, så få kørt det op til den anden, så vi rent faktisk kan få det lavet op til noget sejlet. Men det er ikke en, det er ikke en overprioritet. Jeg tænker, vi hopper herinde i klokken, den er 20, og så siger vi 21, 22, 23, 24. 2, 3, 4, 5, 6. Så vi skal lige sove lidt. Vi skal lige sove lidt. Det kan vi lige så godt gøre nu her. Sleep. Så er der. Så får vi lige sådan lidt super fint. Det er altid noget, at vi ikke spiller med seasons, fordi så er det der stråler, og så vil det begynde at forsvinde. Så er der. Det koster mig altså stadigvæk 9.000. Eller 900. Lad os prøve lige igen. Blah. Det koster mig 964 kroner. Eller penge. Om dagen, og have alle de bygninger, som vi har. Så det er altså ikke fordi, at vi sådan slipper rimelig simpelt omkring det. Så det koster altså lidt knaster at have alle de der bygninger til at stå. Så er det fint nok, at vi ikke betaler så meget i... Altså, man ikke betaler for at eje sin køretøj længere. Man kan selvfølgelig sige, normalt så skulle man måske få sådan noget som... sådan noget som traktoren og bilen herovre. Og majtaskeren, nu er jeg lidt i tvivl af, hvordan og hvorledes det helt præcis fungerer, men bilen derovre, den burde have en nummerplade. Så den skal man betale vægtafgifter og alle mulige andre former for skatter på. Så vidt jeg lige husker, så tror jeg ikke, at en traktor, en traktor har måske også nummerplader, det er jeg lidt i tvivl om. Man kan i hvert fald få dem med nummerplader engang, men sådan en majtasker ved jeg heller ikke ad, om der er nummerplader på. Men de er jo registreret i et eller andet omfang, så det, kan det være, det på stil og sådan ting. Og så kan det, skal man jo stadigvæk betale, tænker jeg, afgifter på. Men vi har sådan noget grisemad herinde i, og vi har noget manure, og vi har noget strå, og vi har noget hø. Og vi, det var hø, vi skulle have fat på. Der er hø, tak. Sådan der. Nu har vi i hvert fald en lille chat. Og så tænker jeg, at vi lige kører den lille tur, fordi nu har vi i hvert fald det meste af det, vi skal bruge. Og nu tager vi bare det løs lige med her. Bare roligt, vi skal nok komme i gang med at få bælet af lige de andre ting især. Jeg ved ikke lige, om det bliver i det afsnit. Det kan være, det først bliver i næste afsnit. Fordi i dag har jeg et voldsomt behov for at bruge nogle penge. Endnu en gang. Så vi skal i den her retning her. Mest af alt også, fordi vi skal lige herned. Og så skal vi dreje her. Det er en lille bit smule tricky at komme herned af. Kan I godt se. Og det er lidt derfor, når vi sådan snakker omkring de der veje der, jeg vil gerne beholde de fleste, eller nogle af alle vejene. Mest af alle, det gør nemlig, at den bliver bare lige shit mand, der skulle huske at kigge den anden vej. Fuck mand, lortekort. Jeg tænkte, der kommer ikke nogen biler, fordi der kommer jo ikke nogen, der... de skulle jo komme ned fra den anden ende af dem, der skulle være farlige. Shit, ja mand. Og hvis det... Jeg tror faktisk, jeg fik, hvis man har kørekort og sådan ting, og hvis man har lavet sådan noget her, jeg tror, jeg har gjort det selv én gang. Så gør man det aldrig nogensinde mere i virkeligheden. Man får simpelthen sådan et, jeg vil sige, man får simpelthen sådan et chok, tror jeg, heller ikke var nok.
Der har været en, der har gjort det samme, også hvor jeg har været lige ved at knalde ind i en, der bare kørt lige ud foran mig. Dog skete der ingenting. Jeg er dog desværre engang prøvet at køre galt, og det skal I ikke ønske på noget som helst tidspunkt at gøre. Jeg havde to af mine børn med, jeg havde både den ældste og det mindste barn med i min bil, mellemste. Det største og det mellemste barn havde jeg med i min bil, hvor vi kørte galt. Det skal I ikke ønske at prøve. Shit, mand. Nå, men but anyways, tilbage ind. Det gav lige nogle eftertanker. Jeg tænkte, vi gik herned til, og jeg har besluttet mig for, at damen her, hun skal hedde Rebecca. Så vi hopper ned til Rebecca, fordi jeg er så lidt, også en lille bit smule lure på, om Susanne og Jason dernede, om de... altså, hernede, der er der ikke rigtig andre. Så vi hopper herned til Rebecca og siger, goddag Rebecca, vi kommer lige for at inspicere vores hestestal. Vi har vores heste herinde. Der skal i den her, der skal der hældes noget mad i. Og de skal have noget hø, og de skal have noget vand, og de skal have noget strå. Og strå tænker jeg, at vi kan jage ind i den her. Det ser ud som om, at der skal jage strå i den her. Og så herover på den her side herover. Herind, der kan vi trykke på R. Og så vil vi gerne have nogle heste. Jeg kan godt lide en... det skal ikke være sådan en... Altså, den her sådan en pinto her, det mener mig ufattelig bare om sådan en indianerhest. Nu er vi ikke rigtig indianer, men jeg kan godt lide... Altså, en sort hest kan man altid godt lide. Det koster 300 penge at få den transporteret her ned, hvis at vi gør det på den her måde. Og hvis vi nu kommer her ind i animals... Vi lige finde animal transport... Hvis vi nu for eksempel tager den der, og vi skal lease den, så koster det 800. Men hvis vi kun skal have 816, og hvis vi kun skal have to heste, så er det kun 300. Så er det dyre leasen, det er at få dem til at transportere mig ned. Så det kan vi lige så godt. Og så er der de andre hernede. Den kan ikke transportere heste. Den kan ikke transportere heste. Den her kan godt nok godt transportere heste, og det tror jeg faktisk også, den her over, den kan. Der kan være nogen kun flere i de her, end der kan være i de andre hernede, ikke? Altså, der kan lige være 84. Den her, det er den, der er lavet af Stevie. Hvis vi nu skulle have 9 heste. Se, det kunne bedre betale sig, men vi skal ikke have så mange heste. Vi skal ikke have 9 heste, fordi det har vi slet ikke penge til. Vi er nøjes lige med at tage en sport, og vi vil gerne have en... Vi vil også gerne have en bay. Sådan der, så køber vi heste for 10.600. Det må være nok her til at starte med. Så skulle de gerne hoppe rundt herinde. Det der! Hup! Der er der heste! Og man kunne faktisk bakke hele vejen ind i. Sådan der, nu har Rebecca også noget at lave. Hvor hun ikke hernede og idle længere, eller ikke rigtig lave noget. Så skal vi have bakket den her omkring. Jeg er stadigvæk det der hestetræner mod. Med, så vi burde være i stand til, eller heste, de burde blive trænet af sig selv. Men vi behøver sikkert komme ud og ride. Sådan der, de får så lige lidt hø. Det kan godt være, at de skal have lidt mere. De skal lige have en lille chat mere. Vi skal lige ned og have hentet os en omgang. Uff. Det kan vi lige så godt gøre, nu vi alligevel er ved at køre rundt. Altså det, der mangles hernede ved den her bygning hernede, det er jo faktisk, der mangles lidt en silo. Det er for eksempel at have opbevaret øv og hø i. Men det er måske også lidt overkill at plante en hel silo, bare for at give hestene øv og hø. Når vi bare skal køre, det er et lille bit stykke vej her. Så jeg tænker, at det kommer ikke lige til at ske til at starte med. Men nu har vi i hvert fald fået os nogle heste. Vi skal godt få dem sat i gang, for det tager alligevel 10 dage, inden de kommer op på 50.000 penge. Men så er der penge lige ned i lommen, og det tænker jeg, det bliver rigtig, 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 rigtig godt. Det kunne vi godt bruge. Det er lige 100.000, vi har investeret i, og det tænker jeg, det bliver vi glade for i det lange løb. Det irriterer mig faktisk lidt, at vi allerede har optaget 10 afsnit, eller 9 afsnit, og vi ikke... nu skal vi også have høstet canola. Super fint. Det går bare mega godt med at få sat tingene i værk her. Super. Så er der endnu mere, så er der mere markarbejde. Yay! Det er så mig. Altså, jeg kan rigtig godt lide det her. Vi har brugt et enkelt afsnit på at køre feltræer, hvor vi på Riverview har brugt, jeg ved ikke hvor mange afsnit på at køre feltræer. Så skal vi lige have fat på lidt. Ja, vi skal sådan set også have noget strå med.
Men vi starter lige med det her. Og vi fylder bare så meget af det i is som overhovedet muligt. Og så er jeg lidt i tvivl om, vi har fået transporteret alt osen rundt. Så skal vi kigge herinde. Og så skal vi kigge herhen. Det har vi ikke. Der er 4.732 liter, der ligger og gemmer sig i en af de andre siloer. Det skal vi lige have hentet herned til, fordi det skal bo inde i den her silo her, fordi det giver meget mere mening, at det bor herinde, end at det bor op på grisene, fordi de skal kappe dem alligevel, eller over ved den, der ligger derovre. De skal kappe alligevel. Der er 16.750 liter. Det burde være nok. Og det er jo ikke fordi, at hestene de spiser så voldsomt meget mad. Det gør de faktisk ikke. Det er faktisk sådan rimelig simpelt, det de spiser. Og nu skal vi huske at kigge til den rigtige retning. Det kan vi godt nå den her gang, medmindre der spawner en ind sådan lige midt ved en. Det gjorde der lige sig. Woohoo! Afsted med os. Sådan der. Afsted med os. Sådan der. Yes. Det bliver så sindssygt godt der. Jeg kan allerede mærke det nu. Det bliver dejligt. Det bliver godt. Og så kan vi altid undervejs, når vi får lidt flere penge, så kan vi altid finde ud af, om vi skal have flere heste, eller hvad vi ellers skal have. Fordi det er i hvert fald en af de metoder, der er til ligesom at få vokset det lidt større. Og så kommer det næste problem, det er, nu skal vi få det med vand. Så er der oof der. Hvordan? Så hælder vi det i også. Så bliver det sådan lidt en sjov sjomblanding herovre. Så er der oof og hø blandet sammen. Det så ud som om, at de har fået rigeligt med oof nu her. Sådan. Og der er 8.000 et eller andet liter tilbage i den her, så de har fået, bum, der, de har fået 8.000 liter. 2.000, eller, sorry. Så to heste, 8.000, så tre heste, 12. Fire heste, 16. Så det vil sige, at vi er faktisk uft nok til dem her, men der burde være så meget tilbage nu, at det burde være okay. Så vi har i hvert fald til, så vi har øvet her i vognen her til et par dage mere, plus at vi har 4.000 nogle liter til at lægge mere, så det er det samme igen. Så hvis de når at spise lidt af øvet der på 10 dage, så ved vi jo meget øvet, vi skal bruge på til at rente dem i 10 dage. Vi skal lige have fundet noget mere hø, og vi skal have fundet noget mere vand. Eller vi skal have fundet noget mere vand. Vi skal have fundet noget vand, hedder det. Men jeg tænker, vi kører lige ind og får det her helt af. Så kan vi fylde vognen op med noget andet. Og vi skal have transporteret op af for eksempel de der kartofler. Så kan vi lige køre lidt rundt med dem, fordi jeg tænker nemlig, at vi skal... Og så skal vi finde det der sidste øv, hvor det så end gemmer sig henad. Jeg forestiller mig lidt på over i den der over. Sådan der, så fik vi jo det af også. Og inden vi skal have noget som helst, så skal vi jo lige fylde den her op med R igen. Vi skal lige fylde den op med noget. Det kommer lige med. Det her, det bliver noget, nu tager vi det her løsstrå og kører ned. Det bliver noget af det sidste løsstrå, fordi vi får kørt et eller andet derned til, sådan så at der er en ordentlig stak fuld af... Knap så meget hastighed på, græskarpe. Nu får vi lavet nogle flere stråballer. Og så får vi kørt dem derned. Det er sådan så, at der er masser af strå hernede. Sådan så, at de sådan set bare skal grab det, og så proppe det ind til dem. Og det samme også med hø. Det får vi også, når vi engang får investeret os i en græsklipper og en tætter. Så tænker jeg, at
vi får lavet os en ordentlig stak hø også, og så får vi også det kørt ned. Og så finder vi ud af lige præcis, hvordan og hvorledes vi eventuelt skal opbevare det hernede, fordi det er jeg lidt i tvivl om, hvordan vi lige eventuelt skal gøre det. Der er ikke rigtig nogen bygning hernede til ligesom at opbevare ting og sager. Vi skal lige ud og prøve at ride på en hest på et eller andet tidspunkt. Vi skal ud og teste den der. Så er jeg så spændt på, om den vogn her, om den fits in that hole, eller om det bare er en skrøn. Det bliver godt nok tight. Nu bliver... Altså, Karmas bakkeevner, nu bliver de i hvert fald sat på prøve. Ja. Ah, knækker den falsk vej. Ej, vi skal lige lidt længere. Nu kan vi faktisk ikke komme længere, fordi nu er bygningen for lav. Men prøv lige at se, der er som fod i huset, hånd i handske. Sådan der. Samt. Så kigger vi lige ned her til Odysseus og Rogue. 1600 liter. Det, og så det eneste vi faktisk mangler, det er lige at få kastet en sjasket en stak. Vi må hellere lige huske at lukke her, sådan, så de ikke stikker af. Jeg tror altså ikke dyrene de kan stikke af, hvis jeg skal være helt ærlig. Der var en der skrev til mig, og hvis man nu må glemme at lukke en låge. Om dyrene så kan stikke af. Jeg tror, at... Nej, det kan de ikke. Det kunne ellers være mega fedt, hvis man glemte at lukke en låge, så stak hesten af. Men det som er, der ligesom ligger i selve spillet, og hvis man kigger ind i Giants Editor, altså der, hvor man laver kort og mods og sådan nogle ting, så har hver område, for eksempel til de her grise, til de her heste her, så har man ligesom, når vi maler med... Ligesom når vi, ikke den her knap her, men den her knap her. Ligesom når vi bruger den her knap her til at male med, ikke? Så har man sådan en hel masse små firkanter og sådan nogle ting og sager. Og så maler man faktisk med noget, der siger, at hestene de må være inden for det her område her. Og hvis nu at man som modder så sagde, okay, hvis nu må du være med at lukke lågen, og vi godt vil have hestene til at stikke af, så skal man jo rent faktisk sidde og præsætte, hvor de skal løbe hen af. Så det kan ikke rigtig lade sig gøre. Okay, vi kan ikke komme over der. Kan vi overhovedet komme ud? Yes, vi hopper lige over herind. Så hvis nu man skulle have dem til at stikke af, så det man maler med, for eksempel, nu kan I se, de startede rundt herinde, og nu bevæger de sig rundt derude. Så hvis nu man gerne vil have, at hesten de skulle stikke af, så førte man den jo sådan set bare ud her, så skal man jo så finde ud af, hvor skal hesten så stikke hen af, ikke? Så kunne man jo bare male en linje, der var gik den der retning der. Blå linje den der vej, eller blå linje den der vej, eller blå linje den anden vej. Og så kunne hestene godt stikke af. Men så er de i teorien stadigvæk inde i folden, og de vil stadigvæk få mad, de vil stadigvæk få vand, og sådan nogle ting især. Det med, at der er, det med, at der er mad inde i selve, og mad og vand, når nu der kommer vand ind her i lige med, det er ikke ens betydende med, at hestene skal gå herhen til, at spise. Fordi det, at vi har hestene, det gør automatisk, at de per time spiser x antal. Prøv at se, nu har de allerede spist 5 liter, og de har allerede drukket 2 liter vand. Men der er jo ikke nogen af dem, der har været her, eller brugt 2 liter hø. Den står godt nok oven i høet, men der er jo ikke nogen, der har været over ved fodertruet endnu. Så de har ikke været henne at spise af det, men fordi at der går en time, eller et kvarter, så forsvinder noget af det, som at vi har hældt ind i, så forsvinder det lige så stille og roligt. Så selvom at man satte hesten til at stikke af, så vil de stadigvæk få mad, de vil stadigvæk få noget at drikke, de vil stadigvæk, bruge hø og
hvad vi ellers putter ind på vores putter ind i folden til dem. Så det kunne være fint nok, hvis de stak af. Men man kan ikke rigtig sådan sige, okay, altså så skal de jo som modder så sidde og markere hele området, altså alt hvad der er kort, til at være hestefold. Men så kan du bare ikke rigtig få plads til din gris, eller din får, eller din høns, eller din køer. Fordi så er der hest over det hele. Fordi modder arbejder, eller de der firkanter, de arbejder ikke sammen med de forskellige dyr. Så det er også lidt derfor, at hvert dyr skal have deres egen. Fordi det er ikke sådan, at vi kan hælde de samme dyr ind i den samme, eller forskellige dyr ind i hver deres fold. Desværre, det kunne ellers være mega fedt, hvis man kunne have for eksempel have køer og får til at gå sammen, fordi de spiser alligevel det samme. Jeg tænker ikke rigtig, at der er nogle dyr, der gider at være sammen med grisene alligevel, fordi de er simpelthen så snavset. Nå, det var ligesom, det var lidt lille sidespring. Men jeg håber, det gav sådan nogenlunde forklaring på, hvorfor at det er, at man for eksempel ikke kan have dyrene til at stikke af, og hvorfor det er, at det ikke er nødvendigvis, er 100% nødvendigt, at vi husker at lukke vores låger. Det var sådan en fejl, at vi fik helt det der i. Super duper. Så skal vi lige have fundet vores watering tank. Og hvis jeg ikke husker meget galt, så er den garanteret totalt hamrende smadret herovre. Og så skal vi finde ud af, hvor vi eventuelt får fyldt den op med noget vand. Inden vi begynder at kaste os ud i at få... Vi behøver ikke fylde den op med vand. Der er allerede vand i. Super! Jeg ved ikke, om den trænger til... Der er i hvert fald til at blive vasket. Nu kører vi lige ned og få den fyldt op, eller fyldt noget vand i hernede. Og så skal vi have fundet noget mere hø, og vi skal lige have transporteret lidt rundt med nogle forskellige ting. Så. Well, anyways, nu er der hester på vores bundgård. Vi har fået høstet, og vi har fået introduceret heste. Vi har fået hils på Rebecca og sagt, så Rebecca, nu skal du ikke stå og være idle længere. Eller nu skal du ikke stå og ikke lave noget. Nu skal du til at arbejde for din føde. Og det passer fint nok, at jeg er den der hestetræner mod. Det er Rebecca, der render rundt og styrer vores heste og passer på dem og sådan ting. Så. Nu har vi to, nu har Rebecca og mig, vi har et meget bedre samarbejde, fordi jeg synes, det er samarbejde, jeg har med Susanne. Det er lidt ensidigt, fordi at jeg giver en masse penge, men jeg får ikke rigtig noget af det. Hun har ikke engang kaffe, og så har hun en eller anden kejl til at sidde der om aftenen. Så jeg tror måske, det er meget bedre med Rebecca hernede. Nu håber jeg ikke, at hun bliver skiftet ud med en eller anden kikkedut sådan i løbet af natten. Det kan være, vi lige skal huske at lige at kigge efter det. Men jeg synes faktisk, det er altså på den anden side, så synes jeg sådan set, det er fedt nok, at Christoffer, han kommer om aftenen, og så sidder og spiller sortskærm med i over i shoppen. Og at figuren ikke står der hele tiden, men og vi rent faktisk også kan jage dem væk, hvis nu man ikke rigtig gider at kigge på Jason længere. Sådan der, så får vi lige et lidt vand i. Det var ikke meget. Så er der vand. Så har de alt, hvad de skal bruge. Vi mangler lige lidt mere hø, men det kan vi altid få transporteret herned. Og så tænker jeg sådan set, at det er super duper godt. Hold da op, mand. 64 høns. Jesus Christ. Der er eddermame med smæk på de her hønser her. Det går pænt stærkt. Vi skal bare rydde op ved dem og sådan ting. Så, men det bliver ikke i det her afsnit. Det må blive i næste afsnit, inden vi går i gang. Jeg tænker, at vi lader den der stå her. Hvordan, Rebecca? Så har du lidt at kigge til. Vi ses. Moin. Og hvis I rigtig godt kunne lide det her afsnit her, så kan I, hvis det er super, vil jeg smide videoen og have et like, hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi har siddet og foretaget os her. I dag så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I sprinter ned til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I har nydt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå at der står abonner på. For jeg vil så gerne have nogle flere abonnenter her til min kanal. Og mål for Martsmund, det er stadigvæk 450. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvad der foregår, men vi ligger lige sådan og pendler lige rundt omkring 425-427. Kommer jeg på 427, så hopper jeg ned til 425 igen. Men det er sådan, altså, der er nogen, der har sådan hopper frem og tilbage og sådan ting, og det er selvfølgelig helt i orden. Jeg skal ikke sidde og diktere, hvad sugen i luften skal. Men jeg håber virkelig, at de der to der sådan bliver ved med sådan at ligge og flikke frem og tilbage, at de skulle få lyst til at blive her. Det kunne være mega fedt, hvis vi kunne få dem til at vokse. Altså 427, så mangler vi jo kun 23 mere, så er vi på 450. Kan vi nå det på hvad, 12 dage? Jeg ved det ikke. Det er ligesom op til jer at bestemme det. Så er der, så er vi tilbage igen, og så kan vi gøre klar til næste omgang. Men indtil næste gang kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kamme. Vi ses til meget mere Farming Simulator 2019.